Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi med Nikolaj igen. Er det ikke rigtigt, Nico? Jo, det er rigtigt. Og vi skal vinde et game i Battle Royale. Spændende. Og vi skal lande det samme sted, fordi sidste gang jeg gik det samme sted som jeg gjorde. Og lad os bare lande. Men hvis der er for mange, så lander du over der, hvor jeg hele tiden gør, okay? Ja. Der er ikke for mange mennesker. Hvis alle 100 mennesker lander der, så er der ikke et våben. Hold on der op. Jeg har allerede en shotgun. Jeg har en shotgun, hvis du vil have en. Og ja, vil du have en shotgun? Ja, jeg kommer hen med den. Jeg har en rare. Hvad tænker du? Der er faktisk en til shotgun. Der er en her nu. Nej. Der er en her. Den her vil jeg åbne. Vil jeg åbne den? Tag den der. Ja. Ja, tak. Godt kan bruge den, når man har det. Sådan. Den går dræbe dem der. Ja. Altså lige nu, Kommer du? der er de helt dernede. Ja, men jeg har sådan en her. Den her. Et lidt på. Det er det her. Knockout, ja. Jeg fik den anden. Hey, må jeg få de der handsker? Ja. Jeg har endnu en shot. Er der også et par handsker til dig?
Og et par handsker. Kom, lad os så bilen. Der er et flyvehop, vi kan prøve. Der er nogen hernede, Alfa. Prøv så. Lige over. Lige hernede. Der er kun 4 skud tilbage. Hvor er du? Ja. Helt deroppe. Men vi skal lige lidt længere ind. Men skal vi tage vores bil? Ja, vi kan godt tage den her. Der er nemlig en trampolin der. Okay, der er en reboot-vogn, hvis Der er nogen heroppe. Prøv hernede. Åh, han er heroppe. Jeg er død. er du syg? Bare tag kortet og så løb væk. Nej. Nå, nu sæt på. Ja, Nu prøv igen. så det var bare lige nogle logoen. Ja, det var. Ready? Det kan være, hvis jeg prøver at tage noget ranked, Alfa. Skal vi prøve det? Rank nu. Skal vi prøve det? Ja, det har jeg sat på.
Skide godt. Skide godt, Du se. Egon. Ego. Ja. Okay. Ja. Og lande et nyt sted den her gang. Det er godt. Sådan. Game found. Ja, vi er i gang med at optage. Vi skulle have været i zoologisk have i dag, men det styrte med regn, så vi overhovedet ikke at gå dernede. Nej, det er nemlig rigtigt. Det er ikke så sjovt, når det regner. Så det styrte med, vi skulle også have sat vores nye boblebassin op. Det kunne vi heller ikke, fordi at det regner for meget. Og det er næsten midt om sommeren. Det er snart sommer jo. Jo, alt for. Skal vi prøve den her? Og har du Den taget? blå? Hvor er du? Jeg håber bare, vi landede som noget landet til samme sted. Der er bare så mange, der lander der, Nico. Så dræber vi dem. Ja, det gør vi sgu. Vi bare lande sammen. Land i hotellet. Okay, god det. Og ikke der er nogen andre, der lander i hotellet. Gemmer du også et par våben til mig? Ja, der ligger her. Og et her. Jeg sidder Den kan vi bryde ind på folks hotelværelse. Det er ikke lige sådan noget, man gør. Hey, kan du ikke lige vente lidt? Jeg rammer 50 subs inden sommerferien, så kommer der et fisk. Hvor ikke jeg rammer, så kommer der heller ikke noget fisk. Shotgun. Jeg tror, vi har tjekket ind i det her hotel. Jeg har taget. Der er en herinde, man får. Der er en hernede.
Jeg kommer lige ind til dig. Kom ned til mig. Jeg kommer med. Det er her. Kommer ind til. Her. Hey. Skide godt. Bare gå videre. Ja, men vi kan ikke godt få taget igen. Kan vi ikke gøre det? Jeg har nemlig, Skal vi se? jeg har den her tog. Vil du med? Ja, den har jeg også. Skal jeg gøre det den her gang, eller hvad synes du? Ja, det er godt. Sæt den herover imod. Så kunne jeg ikke mere. Det er en sjov ting herovre. Ja, det er mig, der skal have den der. Men det var mig, der fandt den. Kom herned. Der er nogen herovre. Kom med her. Lige hernede, altså. De bokser mig. Og jeg kan ikke finde ud af det. Jamen for helvede. Ja, jeg døde så. Hvorfor gik vi ikke sammen? Nå, de var også gode, dem der. Skal vi... Du har taget en med? Eller vi kunne også reload. Det kan vi prøve. Rank reload. Trykker bare ja. Tænker vi lige kan tage de 2 reload, og så tænker jeg, vi kan slutte videoen af. Sige det. Ja. Kan vi tage 2 reload, og så kan vi slutte videoen af. Ja, det tænker jeg. Det vil ikke blive for langt, hvis jeg skal gøre det der. 2 også en teams sidst. Jeg er glad for, at jeg lægger Ja. Nico, prøv at komme over til mig. Ah.
Hvor var det? Så skal vi op. Og jeg har stedet for os selv. Eller... det ved jeg ikke. Men jeg skal også have noget, ikke? Der er nogen lige herfra. Du må lige komme, fordi jeg har ikke nogen. Hvad er det her? Der er ikke så meget hjælp. God hjælp. Under jeg havde jo ikke noget våben, så jeg skulle have klart noget våben. Men det har du nu. Der er stadig en på mig. Det var heldigt. Det var fuldstændig vanvittigt, det var heldigt. Hvor kommer man ud henne? Jeg kan ikke finde ud. Der var lige en heldig chance. Nå, jeg døde Alfa. Kom, Nico, kom. Der er også bare så mange lige her. Nico, hvorfor kom du ikke over i? Hold firkant ind, så kommer du liv igen. Og jeg har jo ikke nogen firkant på min computer, vel? Nej, det er ikke. Så vidste jeg ikke. Jeg mangler bare lidt luft. Og prøv her, back her. Vi skal løbe nu. Så, kom, og så. Nogen, der har et våben. Du har ikke, jo. Ja. Så skal jeg til at løbe. Og jeg har nemlig 2 shotguns med. Har du nogen raketter eller sådan? Mener du? Kom til den der? Ja. Nej. Der er nogen lige her. Vil I tage dem? Au, det er nogen der. Nå. Den er lige her. Skynd dig. Kan du hjælpe mig, jeg dør nu? Så skal du holde dig alligevel på i 10 sekunder.
god til at bygge! Nico! Ja, du skal bare løbe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nico, hvorfor døde du? Fordi de var gode. Ja, hvorfor var de gode? De spillede det meget, tror jeg. Jeg bare prøve igen. Ej, ikke nogen brain. Hvad? Ej, ikke nogen brain. Prøv at gå ud, så er det bare lade være med til rain. Nå, trykker du ready? Nå? Sådan. Ja, det er sidste Fortnite game. Ja. Er vi så ude at se fugle næste gang? Ja, tænker jeg. Så håber vi lidt bedre vejr. Ja. Mhm. Og se mig, Nico. Kig. Nick. Hej. Og også den her. Ja, den her. Nico, prøv at tage den. Skynd dig. Hold da op. Nå, hvor skal vi hen nu? Jo, lige præcis derovre, hvor vi skal jo. Så det er jo dejligt. Det var altså virkelig dejligt. Ej, jeg skal nok slå den fra. Nu har jeg slået den fra. Du skal bare huske ikke at dø den her gang, vel, Nico? Jeg har allerede et våben, men bare ikke en shot. Ej! Kom nu op! Kom her, Nico. Bare spis. Hvor er den henne? Der er nogen herovre. Nej, hvor er det skønt. Jeg har dræbt den altså. Kommer du flere? De er lidt bedre. Ja.
Ja. Skal vi gå? Gå? Ja, men jeg er bare lige ved at hvile lidt. Det er ikke så mange liv. Til så får et medkit. Fik vi lige der. Fik nogle bandage. Den her, den er virkelig god. Jeg skal have 300 i hovedet. Der er altså kun 22 spillere tilbage. Ja. Nej, jeg ramte ikke. Jeg havde kun det ene skud. Der er en lige her. Hvorfor 2 mod 1? Det er jo ikke fair. Nu har jeg jo ikke nogen gode forhold. Det kom godt fra start igen. Jeg havde bare ikke den hurtige. Skal jeg til at videre? Ja, så godt lige, vi kan stå her lidt. Og så, kom herud. Kom der. Jeg har bare ikke så mange skud. Har du egentlig nogle skud? Det er ikke så meget. Nå, jeg tror vi skal ned nu.
Så løber jeg den her vej. Der er en lige her på siden af mig. Jeg har ikke noget ligehold på. Han løber herude. Kom, løb. Kom så! Kan jeg så godt. Jeg tager lige den næste. Nej, hvor er det godt at se det her. Åh nej, hvad er der lige der? Var den gode? Den der leopard, den kunne ja. Ja, nu har jeg også fået sådan en her. Snart. Jeg løber. Ja. Borderen er virkelig nye. Jeg får komme over til mig. Begge. Jeg får komme over. Der sidder nogen oppe heroppe. Kan du komme over til mig? Jeg er døde. Nå, det gør jeg også. Det var ærgerligt, men... Tak fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video. Vi ses næste gang. Woo!